eksponentiel funktion kan skrives med formlen f er x er lige med b gange a opløftet i x'te. For at finde fordoblingskonstanten bruger vi formlen, der hedder t2 er lige med loggen af 2 divideret med loggen af a. Det kan illustreres ved at lave grafen, der kan se sådan her ud. Det kan se sådan ud. Den har to punkter, hvor den rammer x-aksen, og de samme punkter, de rammer b her. Så vi har 2b, og vi har b. Og for at finde det skal vi bruge for at finde afstand, der hedder t2. Det kan også skrives som f er t2, og det er det samme som 2b. f er t2 kan vi jo skrives som med formlen, så det kan vi omskrive til b gange a opløftet i t2, og det er det samme som 2b. Det kan, fordi der er b på begge sider, så kan vi dividere med b på begge sider. Det vil sige, at den hedder a opløftet i t2, er det samme som 2. Så tager vi loggen på begge sider, så den hedder t2 gange log a er det samme som log 2. Og så bagefter det, så dividerer vi simpelthen bare log a over på den anden side, så vi har t2 er lige med log 2 divideret med log a q e